Afstand mellem fødderne. Knæene strakte, rank dem og rejs dem. Bøj kroppen frem ad nis og fat i begge smalben. Hold knæene strakte og træk nu kroppen så langt ned mod knæene så overhovedet muligt og følg efter virkningen i de forkortede hasemuskler. Slip taget i benene. Før armene fremad op ud for ørerne. Rejs kroppen og stræk op mod loftet. Rank dem, rejs dem. Husk, den der ranker sig, slanker sig. Før kroppen langt tilbage. Hallo? Wow. Første øvelse. Vi tager staven op i skulderhøjde. 1 og 2 og 3 og 4 og 5 og 6 og 7 og 8 og 9
grundighed og bestemthed på øje. En omhyggelig udførelse af de mindste enkelheder. Og husk, først når trætheden melder sig, begynder træningen. Til hverdagen, når de arbejder selvstændigt, kan de udføre denne øvelse en 20-30 gange. Her er tiden jo begrænset. Og husk så at gennemføre træningen i det hele taget hver dag. Det er vigtigt, at hver dag er til. Sørg for, at du står med begge fødder solidt plantet i gulvet og armene ned langs med siden. Så er du klar til dagens afspænding. Start med at trække vejret ind af det ene læsebord og ud af det andet. Kom ind af det ene, ud af det andet, ud af det andet, ind af det ene, ind af det ene, ud af det andet, ud af det andet, ind af det ene. Og så sving armene foran kroppen, kom. Sving armene foran kroppen og læg dig ned. Og rul rundt, og armene bliver ved med at svinge, og benene svinger modsat, kom. Benene svinger modsat, armene foran kroppen og benene bag ved kroppen. Og husk åndedrættet ind af det ene læsebord, ud af det andet, kom. Ud af det andet, ind af det ene, ind af det ene, ud af det andet, ud af det andet, ind af det ene. Og husk armene svinger foran kroppen og benene bag ved kroppen. Og læg dig ned, og læg helt stille, læg helt stille. Du må ikke trække vejret, og rejs dig op, og træk vejret ind af det ene næsebord ud af det andet, og så slapper du helt af, kom, og så lader du bækkenet køre rundt i 8-taller, kom, kør bækkenet rundt i 8-taller, og slap helt af i lænden, og læg dig ned. Så er du afspændt og klar til en ny dag.